hvorfor jeg hører telefon på? Nå, men jeg er lige der fra her i dag, der er en video, og vi har min lille så med, som I kan se. Kom her, vi er stoppet. Hvad så, folkens? Men jeg kan så godt lige sætte på det. Så ja, i dag laver jeg en Brother does my makeup tag. På hende. Så ja, så jeg tager det her på. Og jeg har ingen anelse om, hvor man bruger det. Så jeg bruger det bare her. Det er ret smukt. Skal lige. Så skal vi til noget nyt. Og det er eyeshadow. Og jeg bruger den her eyeshadow 15 grader 15. Og jeg har tænkt mig at bruge den meget flotte grønne farve. Og det tror jeg, man gør sådan her. Og så flytter den. Og så for at hæve kontrasten op i næsen. Kontrasten i næsen. Man kan ikke se det rigtigt. Jeg kan ikke se det rykke frem, men du kan se det. Kan jeg se det? Kom tilbage din pul. Jeg tror faktisk ikke, at den her er så god. Jeg tror faktisk, det er sådan en, der oh shit, jeg spiller. Altså vi recycler sådan lidt, så... Shit, min trøje. Og min bukser er også lidt flækket. Så til næste ting. Så skal vi se hvor beauty er. Jeg skal ud og se det. Hold kæft, katte! Så skal vi videre, og jeg bliver faktisk lidt her. Den her meget eyeshadow. Hvor er dobbelt på hende? Og nu bruger vi blå til kinderne. Så kan vi ikke se det. Jeg bare se det. Vi hører det. Jeg gider ikke komme med. Lad det bare være, Esther. Så det var det. Ja, så skal vi videre med det her shit. Og nu vil jeg prøve denne tingest. Det skal ikke på øjnene, det skal ikke på øjnene. Hvad er det? Hvad gør du? Det er til læberne. Nå, til læbergloss. Til læbestiften. På læberne. Hvor? Nej. Jo, hvad? Nej. Jeg tror, jeg kom til at ramme lidt ved siden af. Okay. Det er helt. Vi har flere ting tilbage. Hvad har du gjort med mit ansigt? Så var det True Beauty her. Nå, men kom så. Jeg har faktisk lært mig at man ikke må blande farverne. Alfred! Det var sjovt. Så bruger man det her. Ej, jeg har ikke blandet farverne. Og hvis man nu har blandet farverne, prøv at se, det kommer bare sådan her. Og så er det ikke blandet mere. Og så skal vi lige sådan en lille flot mark her. Undskyld kameraet vinklen før, det var lidt gennemlæst. Nå, men vi er faktisk næsten færdige.
først der skal jeg lige have lidt mere. Man skal have lidt gloss. Kom nu. De her, Og en lip gloss er ikke gratis. Vi er ikke en reklamebutik. Så bruger vi lige den her, som er ikke der. Det var lige kagen på toppen. Toppen på kagen. Kagen på toppen. Icing. Icing. Og så skal jeg også bruge den her. Ikke, du trykker ikke for hårdt. Og det er til læben. Ikke på næsen, ikke på næsen, ikke på næsen. Og så er det meningen, den sådan skal være lidt dryppet. Sådan er lige ved at falde af. Kom. Og så gør man lige sådan der. Og det er meningen, at det er rigtig svært at få ind. Hvad? Det var sjovt. Og så skal man også lige sådan der. Og ja. Det var dagens video. Vi har stadig 2 produkter tilbage, så den. Og hvad så? Men det var dagens video. Håber I kunne lide den. Og ja, husk at smide like, hvis I vil have mere af sådan nogle her challenge med min lille søster. Så ja.